i gang. Prøv at vente et øjeblik, jeg skal lige løfte Frida. Jeg tror gerne, du lige vlogge mig, vil du ikke? Ja, du er nok den, der er mest sikker. Jeg har det mest sikker. Se, nu putter han vand der. Og videooptager du. Så, videooptager du. På videooptager du. Lad os se. Gå lige et sidste squeeze her. Er I klar? Nu går du lige sådan, der er plads til alle de der kameraer der. Og det vand, der nok er i, vi kan nok sige, det er det samme, som I har i de der mål derhjemme. Lidt, der er lidt mindre. Som vi så var det fra vanddunken, vi hældte op, så det er bare rent vand. Og I må gerne prøve at smage. Okay, derhjemme. Der er ikke så godt. Det var lige det, jeg havde valgt at vise i dag. Er der nogle spørgsmål til noget?